Det er nu vi optager. Jeg lader bare som om jeg ikke lige puster en flaske. Okay. Hej alle sammen, jeg er gæst den her gang. Ja, og det er det Dogbuilder, der spiller. Og jeg skal spille Minecraft. Jeg skal spille Minecraft. Og jeg har endelig fået Bandicam til at virke. Eller, jeg har. Det var det. Og i stedet for O, så har vi nu fået minus. Fordi at O, den gør sådan, at jeg optager. Så i stedet for O, så skriver vi minus. Ja. Og det vil bare gøre i verden, og så... Og det her, det er overlevelse. Og vi skriver et random seed. Nej. Jo. Jeg vil skrive det. Jeg vil skrive det. Husk på, ikke ramme U. Nej, det bliver ikke med tal. U er sgu da heller ikke et tal, men... Sådan. Det var et eller andet random. Ja, det er en bonuskiste fra. Det der ned. Ja. Det er godt at have ved. Skabe en ny verden! Ja, vi spiller Minecraft! Ja. Lad os sige det. Indlægs verden. Og på søndag, der er det 2 uger siden, det var min fødselsdag. Og hvad? Hvorfor vidste jeg ikke det? Jeg ved det ikke. Tillykke med fødselsdagen for 2 uger siden, Jonas. What the fuck? Dan! Sådan, den lægger kun lidt. Det er fint. Jeg tror, vi spoler fremad. Eller hvad? Har du en joke? Nej. Okay. Jeg kender en, der altid griner ud til det fandme siger. Det er sådan hype. Hype! Ej, det der var fandme sjovt. Jeg tror lige vi... Extreme Iron! Der skal vi bo. Så vi kan også bare ind i bjerget, eller hvad? Nej, vi bor ovenpå. Nå, okay, jeg vil heller gå oven i bjerget. Det er ikke engang, jeg gider for eksempel mere med, jeg stemte bare en gruppe, jeg heller ikke gider. Nå, jeg synes vi skal... Det var vi åbenbart allerede gået i gang med. Ja. Men ja, vi spoler til vi har fået 2 stack 3 med... What the fuck? Det er helt fint nok, så vi kan komme op på toppen af træet. Nej! Nå, jeg ved ikke ud for helvede. Vi spoler til vi har 2 stack E3. Ses, når vi har gjort det. Hej YouTube! Igen. Ja, igen. Vi fik bygget nogle økser og en crafting table. En økse er ødelagt. Ja. Hvad hedder det? Og vi skaffer måske lidt over 2 stacks. Ja, ellers så bliver vi væk. Og vi bruger aldrig snyd. Så det har vi heller ikke gjort den her gang. What the fuck? Nå, lige meget! Vi har ikke talt om noget. Nej, det er bare... Jeg tror lige vi skruer ned på optagelsen med hvad jeg sagde der. Eller også så klipper vi bare lidt. Jeg er glad noget, fordi vi har nemlig intet liv. Ikke? Vi er intet liv. Det er ikke. Se, der er pikken op fra. Og hvad der også et træ på toppen. Nice. Ej, jeg gider altså ikke bo i en jungle. Jungler, de er så kedelige at bo i. Ja, der er nok træ, men det er bare lidt tør. Også når det er, man laver det til planker, så ser det så dumt ud. Det er sådan helt rødligt. Ja, det er derfor, man har texture packs. Det kunne egentlig godt ske, at jeg lige skulle skifte til min texture pack. For fuck's sake, Jonas, har du en texture pack, og du er ikke... Det lækkede! Det lækkede! Det var derfor, jeg faldt ned. Det var totalt derfor. Det var det ikke. Det lækkede! Nej, det var ikke. Ej, vi skal bo derovre. Det er et flot sted. Nej, vi skal bo der, fordi så er sådan noget med bo. Vi skal bo herovre. Vi skal ikke. Vi skal bo herovre. Min far hedder Bo. Hvad ved du egentlig sådan noget? Ikke en skid. Nemlig. Jeg ved, jeg er nok lidt bedre om, hvis det er sådan, min far hedder Bo. Nej, det tror jeg altså ikke på. Det tror jeg så godt nok. Ej, jeg tror ikke, vi skal skifte til texture pack. Det tror jeg ikke, vi skal. Hvis det, ja, det lægger så meget her uden. Det skal bare fordi vi optager.
Ja. Det lægger os mere, når det Jeg er. elsker det her ansigt. Jeg elsker det her ansigt. Hvis I kunne se os. Hey, far. Du skal lade være med at sove, du. Og nu da. Nå, vi bor på den her side. Gå væk fra mit ansigt. Hvornår? Nej, det var for. Du må gerne være vågen. Det er dig, vi lærer af. Kom så. Vågen. Okay, alle sammen sig lige godnat til Bjarke. Godnat til Bjarke. Det var ham selv, der sagde det. Jeg er en del af det så. Ej, jeg kan ikke finde ud af, hvor vi skal bo. Nå ja, og... Der er nogen, der slår lyset. Og vi har aftalt, at når vi har fået bygget et hus, så sætter vi monster til. Nå ja. Vi har haft på hard hele tiden. Hele tiden. Hele tiden. Hele tiden. Og vi er... Nå nej, det må jeg ikke sige. Du skynder. Og vi er tilbage. Ja, det var bare lige en lille bit pause. Ja, meget en lille bitte. Og hvad, jeg har lyst til at hoppe ud herfra, men det gør jeg ikke. Det gider jeg fandme ikke. Det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Det var så træt, jeg ikke engang gad at fryse. Det var en sådan fryserum. Jeg frøs ikke. Jeg havde det koldt, men jeg frøs ikke. Det er så typisk. Det er typisk Bjarke. Han fryser aldrig. Han fryser kun, når han vil. Fordi at fryse, det er rystet irriterende. Og derfor vil jeg bare være. Og medmindre man er utrolig tyk, som... Ej, det er lidt ondt at sige. Men, Utrolig tyk. Men hvis nogen derude er utrolig tyk, så er det nok en god idé at være ude i kulden hele tiden. Se mig stå og slippe. For jeg har det sådan... Det var komme over til Tyrkiet her i sommerferien. Det var 32 grader. Der var lige en bris. Kom så. Det er jo nej, Jonas. Jeg hedder ikke Jon. Jeg kender hende, der hedder Jonas. Det er nok derfor. Ja, jeg kender ham på Jonas. What the fuck? Hej for min mor. Er der nogen hernede? Det kunne være mega fedt, hvis... Hop ned og find ud af det! Det kunne være mega fedt, hvis vi så Grunt gå forbi der. Grunt. Monster from Amnesia. Det. Hvad er det egentlig givet Amnesia? Jackpack. Det er det også. Jeg har prøvet at se, om jeg kunne downloade det, men du kunne ikke rigtig. Det ved jeg godt. Det har jeg prøvet. Hvordan gør man så? Man går ind på MC Patcher. Ja. Og så trykker man på alle dem der ting, man gider have patchet. Og så patch. Ja. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Men der er en Amnesia mod, som jeg også prøvede at få fat på. En frøjne. Er der Brosy der? Hvad? Er der Brosy der? Nej. Grunt. Nej. Jo, Grunt er i, men jeg har ikke lige set ham. Se dem. Det er dem, tror jeg. Altså, der er både Sten og Karl og... Jonas! Der er alle de monstre, som er i Amnesia. Der er over 4, det ved jeg. Alle de monstre, der er i Amnesia. Så den der Ender Dragon eller Wither, det er sammen der Alexander eller sådan noget. What the fuck? Det er jo meget sjovt. Ja. Så alle monstrene. Ham der Alexander, han var sgu lidt af en monster selv. Ja. Og vi har ikke engang fået bygget os et hus. Vi har ikke engang fået lavet det her træ om til planker. Det kunne egentlig godt ske, at vi lige skulle gøre det. Ramslet. Du behøver sgu da ikke for helvede et crafting table til det. Det ved jeg. Men det gør jeg alligevel. Jeg lige på stille. Det gør jeg altid. Det gør man ikke så tit med mig. Ved du det er ADHD? Nej. Jeg er bare syg, fordi jeg har fået noget sgu til. Vi har sgu da ikke nok træplanker. Nej. Vi er faktisk... Helvede blev den egentlig af. Jeg synes ikke, det er inventar engang. Det var ikke det. Hvad fanden har du sat som din inventarknap? Puh. Det er fordi, jeg spillede Garry's Mod på et tidspunkt. Så
vendet mig til at købe, det var inventar. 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 Jeg tror så, at jeg ikke gad gå ind i junglen. Jeg har heller ikke sagt, at jeg ikke måtte være inde i junglen. Du må ikke ret. Nå, men så skal jeg på. Så skal jeg lige pludselig holde kæft. Ja. Så skal jeg til at holde kæft. Det gider jeg fandme ikke. Altså, det er lidt svært Det gider jeg fandme ikke. Så skal du til at holde kæft. Så bliver det svært at snakke sammen. Det kan ikke også, det er et problem. Og jeg har lyst til at slå et eller andet musik til med, til at vi bare løber rundt. Mønteren sad. Der er lige noget, jeg skal øve mig på. Det skal nok få det tilbage. Nu så var sådan. Mikrofonen til. Det virker ikke. Jeg har prøvet. Ja. Det er da lidt sjovt. Nå, så vil jeg gerne have det, så gør jeg det. Det er ikke så. Hvad skal den skrælle? Hvad fuck sker der for det der? Hvad? Hvad sker der for det? Der ligger bare sådan. What the? Det er det, der sker. Hvad i? Det er et træ. Hvorfor i al helvede står den nede i jorden? Ja, men den anden skal bare i jorden. Ja, for satan. Du mangler 2 wooden planks, så du har smidt dig inde. Nej, for de hænger lige der. Det vidste jeg godt. Selvfølgelig. Nå, ja. Noget blandt. Jeg tror, vi skal sige, at det her, det var starten af den her episode, for Bjerke, han keder sig vist godt meget. Så næste episode, det må nok være Shelter, eller hvad fuck nu end. The Beginning. Eller Spawn, det kan man også godt kalde den, for det var der, jeg spawnede. Eller det var det ikke, men... Ja, Beginning, ja. Beginning. Ja. Dog-billeder lukker af for Minecraft. Og Bjerke selvfølgelig. Men han er nok heller ikke i, hvad hedder det? Ja, for han er her højst sandsynligt ikke. For lige nu der er han sådan set kun på besøg. Så hvis I hører ham næste gang, så er det fordi vi taler over Skype. Ellers så har jeg bare lige fået lyst til at invitere ham igen. Uden at sige noget til mor. Det vil du i dag. Ja. Hey, så Yes sir! Vi ses om længe. Jeg ved ikke så. Okay, jeg ramte ikke vandt. Nå, Nå, vi ses. ses YouTube!